Det her, det er så Urban Surface professionel dørfis. Og vi har tænkt os vi har fundet vores mål. Patricks, eller en person vi ikke kenders hus. Urban Surface er på gaden. Det er os der laver al balladen. Når vi hører nogen kommer, har vi ikke tomme lommer. Vores lommer er fyldt med våben og sort krudt. Rudi han lugter af gammel muggen brudt. Det var os der dræbte Hitler, for han gik i alt for korte kitler. Slut. Så vi lister os lige så stille ind på det takkede mål. Det er engelsk. Jeg ved ikke lige hvad det hedder på dansk. Peter. Det er dansk. 219. 5 ombord her. Det vi får snart svar. På ukendte. Der er så en der kigger. Der er en der kigger. Ikke der ruder. Nej, de må ikke tage vores fingeraftryk. Ja. Vi er på flugt nu. De er efter os, og de har ringet til FBI. Venstre.